Hej og velkommen til DR Nyheder. Det, der er bag ved mig her, det er DR Nyheder i DR-byen. Og det er her, vi laver TV-avisen, vi laver radioavisen, vi laver Update, vi laver DR.dk, vi laver en masse forskellige magasiner og nyhedsprogrammer til stort set hele den danske befolkning hver eneste dag. Konstruktive nyheder, det er at fastholde, at en af de store opgaver for journalistikken er selvfølgelig at kontrollere magthavere og være kritiske på offentlighedens vegne, men ikke kun at være negativt kritisk. Vi skal selvfølgelig kigge på de problemer, der er i samfundet, men så skal vi prøve at gå skridtet videre og se, om vi kan finde steder i verden, hvor tingene også har været problematisk, men hvor man har forsøgt sig med løsninger på tingene. Så konstruktiv journalistik, det er også at lave historier, som handler om noget, som rent faktisk virker, som vi andre kan blive inspireret af. Så når vi har lavet masser af historier, alle medier, alle journalister har lavet masser af historier om busruter i alle mulige kommuner i Danmark, som kører med underskud, og derfor så beslutter busselskabet eller kommunen eller hvem der nu ejer det, at skære i servicen, det vil sige, der kommer ikke bus så tit, eller sætte billetprisen op, og så håber man, at det tiltrækker flere passagerer. Det gør det jo stort set aldrig. Der kommer færre næste år også, og så må man jo skære en gang til. Så hvis man har lavet masser af de historier, så er det en konstruktiv vinkel og se, om man kan finde bare én busrute i Danmark, der kører til tiden med glade passagerer og tjener penge til busselskabet. Og hvis vi så har fundet den, så kan man jo prøve at finde ud af, hvad er det så, de har gjort for at gøre det til et attraktivt sted at tage offentlig transport. Og hvordan har de gjort det? Og når man har fundet ud af det, at de har sendt chaufførerne på kurser, og chaufførerne opfatter passagererne som ikke bare nogen, man skal tjene penge på, men nogen, som man skal behandle ordentligt, og man kører til tiden, og der er måske gratis internet eller kaffe, eller hvad det kan være, de finder på. Og når man så kan se, at det virker bare et sted i en anden kommune, så kan man jo gå et andet sted hen for at spørge, hvorfor gør I ikke det her også? Så konstruktiv journalistik, konstruktive nyheder, det er et supplement til de traditionelle nyhedskriterier. Det er et forsøg på at sige, at vi har et ansvar for samfundet. Vores opgave er at lave historier, som er til gavn for samfundet, ved at højne niveauet i den offentlige debat ved at lave historier, som også kan inspirere til løsninger på fællesskabets udfordringer. Prøv at se, om I også kunne finde ud af det, og hjælpe til med at finde ud af, hvordan journalistikken kan blive til gavn for samfundet. Tak skal I have. Held og lykke.